Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og i dag der vil jeg snakke en lille smule med dig omkring strikkepinden og strikkefasthed. Altså typer af strikkepinden i forhold til strikkefastheden. For det er jo faktisk sådan, at det er ikke bare din pindetykkelse, der er afgørende for, hvilken strikkefasthed du får. Det er faktisk også det materiale, som din pinde de er lavet af. Og det vil jeg gå lidt mere i dybden med i den her video her. Og jeg har også skrevet et langt fyldestgørende blogindlæg, der ligger over på min blog. Og der linker jeg til her under videoen, sådan, så du kan læse med derover. Og derover der kan du også, der har jeg sådan et billede, jeg har lavet. Det sætter jeg også lige ind her. Hvor jeg lige kort beskriver, hvad forskellen er for mig på de her pinde. Jeg skal skynde mig at sige, bare fordi noget det er gældende for mig, er der altså ikke ensbetydende med, at det 100% sikkert er gældende for dig. Sådan er det desværre i strik. Fordi at det har også rigtig meget at gøre med trådspænding, altså hvordan du holder dit garn i forhold til, hvilken strikkefasthed du får. Og dem, der siger, jeg får altid den strikkefasthed, strikdesigneren skriver, det passer simpelthen ikke. Altså jo, så strikker man efter den samme strikdesigner altid, fordi at som strikdesigner ved jeg er i netværk med en masse andre danske strikdesigner i Foreningen for Danske Strikdesigner. Og hvad hedder det? Jeg kan godt love, at vi får ikke samme strikfasthed heller. Hvis man gav os alle sammen pinde 3,5 af det, og gav os alle sammen et nøgle garn, præcis det samme nøgle garn, så vi alle sammen højst sandsynligt får en forskellig strikkefasthed, både i bredden og i højden. Ikke sikkert, at der vil komme an på særlig meget, men det kan godt være, at mig og Lena Holme, vi får samme strikkefasthed i bredden, men vi får det højst sandsynligt ikke i højden. Eller omvendt. Altså, sådan er det, og sådan er det også for jer, der strikker derude. Det med strikkefasthed, det er super individuelt, og hvorfor det er så vigtigt, det er for, at du ligesom kan få et stykke tøj, som du kan passe. Det er derfor, der er opgivet en strikkefasthed, og det er derfor, det er så forbandet vigtigt, at man laver den her prøve. Og gider man nu ikke at lave strikkeprøve, så start med ærmerne, for det er meget nemmere at travle ærmer op, end det er at travle en hel krop op, altså. Det er det, det vil jeg sige. Eller også kender man sit garnet og sin pinde. Men apropos pinde, nu vender vi tilbage til det vigtige, nemlig det der med, at typer af pinde, de er altså afgørende for, hvilken strikkefasthed du får. Og rigtig mange skriver til mig, jeg kan sagtens få strikkefastheden i bredden til Lotte, men det kniber simpelthen så meget med at få den i højden. Og hvis du nu strikker en eller anden lækker bluse i norsk mønsterstrik, hvor det simpelthen er så afgørende, at du får den i højden, fordi mønstret det ligesom skal fylde hele kroppen op her, hvor du har lavet indtagninger til ravlen måske, eller rundt bærestykker. Der er bare den højde at gøre med, som der er. Der kan du ikke bare lige tage og strikke et par centimeter glat, inden du går i gang. Der er det så vigtigt at få den her strikkefasthed i højden. Så kan det faktisk være, at du bare skal have nogle pinde i et andet materiale. Og nu vil jeg fortælle dig, hvordan det her lille eksperiment det gik for mig. Jeg skal skynde mig at sige, at alle mine prøver, dem har jeg strikket i dalegarn. Falk hedder garnet for dalegarn. Og det er et uldgarn, men det er også superwash behandlet. Det vidste jeg ikke, da jeg lagde det i min kurv. Der troede jeg, at det var 100% uldgarn, fordi det der stod på hjemmesiden, hvor jeg købte det. Da jeg så fik det hjem, og hvis jeg havde været på Dales egen hjemmeside, så havde jeg set, at det var superwash behandlet. Jeg ville helst have lavet det her i uld, men nu har jeg lavet det i uld, der er superwash behandlet. Det gør heller ikke så meget, fordi resultatet det havde nok været noget lignende det samme. Så nu skal du høre her. Jeg har strikket på pin 4. Alle mine pinde de er målt med skydelærret for at være helt sikker på, at de var lige tyk, og det var de. Og den første prøve, og når jeg kigger ned her, så er jeg lige nødt til at referere til nogle tal. Den første prøve, den lavede jeg på glatte træpinde. Og min glatte træpinde, det er Nitpro, og det er dem, der hedder Spektra, altså de der lilla med de flotte farver. Og der fik jeg 19 masker og 24 pinde. Så det var altså 19 masker og 24 pinde. Og på plastikpinden, der har jeg brugt, hvad hedder det, Prims ergonomiske strikkepinde. Der fik jeg 19 masker, så altså den samme antal masker, men der fik jeg 25 pinde i højden, altså en hel pindehøjde mere. Så strikkede jeg også på carbons, og det er sådan et meget stærkt fiber, som jeg anbefaler rigtig mange, der gerne vil strikke på træpinden, men i de små, tynde pindetykkelser, der har træpinden jo mere knæk, ved du nok, så anbefaler jeg faktisk carbons.
Men prøv at høre her, der er det helt vildt. Der fik jeg 19,5 maske på 10 cm, men 28 pinde i højden, det er sådan rimelig meget, ikke? Altså det er ret stor forskel. Så lad os nu sige, at jeg skulle have 19 masker og 28 pinde, eller jeg skulle have 20 masker og 28 pinde, så tror jeg faktisk, at jeg vil tage mig til takke med 19,5 maske på 10 cm. Og så, strikke det på en carbonpind. Måske så vil jeg prøve, om jeg kunne få den der i en 0,25 højere tykkelse, fordi de fleste pinde, de får jo nu i kvarte numre. Så i stedet for at gå en halv pind op, så vil jeg måske få en kvart pind op. Fordi der fik jeg simpelthen 28 pinde i højden. Det er meget mere. Det er 4 pinde mere end på de glatte træpinde. Det er ret meget, ikke? Så strikker jeg også på nogle ro træpinde, og det er sådan birketræ. Det er sådan... Det er let, det føles dejligt varmt i hånden, og faktisk nogle af mine favorittræpinde, skal jeg skynde mig at sige. Jeg er rigtig, rigtig glad for at strikke i de her lyse, lette birketræs træpinde. Der får jeg 20 masker og 27 pinde. Så. Og på metalpinde, og det har været en Addi pind, en Addi Turbo, der fik jeg 20,5 maske og 29 pinde i højden. Og på min akrylpinde, og de er fra Nitbro, det er de der farvede gennemsigtige plastikpinde, der fik jeg 21 masker og 28 pinde i højden. Så I kan godt høre, det ligger ret tæt, ved mange af dem ligger det ret tæt i maskebredden, men stor kæmpe forskel i pindehøjden. Men faktisk fra 19 masker på glatte træpinde til 21 masker, det er jo altså hele 2 masker til forskel i bredden, ikke? Og 24 pinde som det laveste, og 29 pinde som det højeste. Og de der 24 pinde, det var jo glatte, glat træpinde, og de 29 pinde, det var i metal. Så jeg strikker altså meget løsere i højden på metal, end jeg gør på træpinde. Og det glatte træpinde, altså lakeret, hårde træpinde. Så det er ret vildt, synes jeg. Og jeg er helt sikker på, hvis jeg gjorde min strikkeprøver på endnu flere typer af forskellige træpinde, for der findes jo ibenhold, og der findes bambuspinde og meget mere, så vil jeg jo få nogle forskellige strikkefastheder på de her pinde. Det her der kan du få en idé om, at det der med at have nogle forskellige typer pinde, jeg er ikke super glad for metal, men jeg bruger det alligevel en gang imellem. Jeg har faktisk mange metalpinde, så det er jo ikke, fordi jeg ikke bruger dem, det gør jeg en gang imellem. Og jeg kan jo se, at det kan være rigtig godt for mig, hvis jeg skal strikke norsk mønsterstrik, og skal have lidt flere pinde i højden, end jeg får, for jeg strikker nemlig rimelig fast, når jeg strikker mønsterstrik, og har behov for at få flere pinde i højden. Så kunne det være, at jeg faktisk skulle vælge en metalpinde frem for en træpinde. Så det handler ikke altid kun om, hvordan ens hænder har det, fordi når jeg vælger en træpind, så er det jo, fordi jeg synes, at en træpind, den føles utrolig lækker i hånden, og jeg kan rigtig godt lide det der rå træ. Måske fordi min morfar, han var snedker, og jeg har været rigtig meget med ham i kælderen og lavet alt muligt træ. Måske er det derfor, jeg godt kan lide den der træfølelse. Men nogle gange, så må man gå lidt på kompromis. Hvis jeg nu havde gigthænder, så ville jeg jo aldrig lige skifte til metalpind, vel? Det kommer ikke til at ske, fordi så ville jeg jo gå ud over min førlighed og hvordan jeg har det. Men hvis det bare er så meget, fordi det handler lidt om det feel, jeg godt kan lide, så vil jeg godt gå på kompromis for at få en fed sweater. Altså, det vil jeg gerne. Så jeg håber, at du har kunne bruge den her lille video her, og hernede under videoen, der er som sagt linket til det her blogindlæg, hvor du kan læse meget mere. Det er selvfølgelig super gratis, helt gratis, fordi det er et blogindlæg. Og så er jeg også linket til et andet blogindlæg, der handler om pinde. Hvis du nu står i den situation, at du tænker, at nu skal du have nogle nye pinde og sådan noget der, så har jeg lavet sådan en lille pindeguide, og den har jeg lavet for nogle år siden, og den opdaterer jeg jævnligt. Og den bliver opdateret ud fra, hvor jeg sådan ligesom stiller nogle spørgsmål ud på Instagram, så det er jo ikke kun mine præferencer, det er også mine følgere på Instagram, deres præferencer i forhold til pinde, fordi at hvad jeg kan lide som strikkepind, er ikke sikkert, du kan lide som strikkepind. Min bedste veninde, Sanne Bjergård, der i gamle dage havde, Rasmilla-garn inde på Amager, hun svæver til Addi, hun elsker Addi. Og jeg er jo sådan en rigtig nitbrotøs, som der nok er på vej over til at blive sådan en pony
tøs, måske. Jeg er blevet lidt glad for pony, så dem glæder mig til at skrive en lille anmeldelse af snart. Men jeg skal lige have strikket på dem i lidt længere tid. Jeg synes ikke 14 dage med en pin, den nok til, man kan sige, at det er ens yndlingspin eller ej, eller kun et strikketøj. Jeg vil gerne have, at de ligesom har været igennem et par strikketøjer, inden jeg giver min mening om min strikkepin. Og jeg har jo en lille hånd, så jeg kan jo godt lide de korte pinde. Hvis man har en stor hånd, så man godt synes, de korte pinde, de virker træls af hænderne. Og det er jo ikke, fordi pony de lige har korte pinde, men der findes jo både lidt korte og lange tipper til at sætte på de her runde pinde her. Der kan være alle mulige præferencer, og det har jeg ligesom prøvet at samle i det blogindlæg, der handler om pinde, som der også er linket til herunder. Jeg håber, du har nydt den her video her, og blevet meget klogere på det med strikkepinde i forskellige materialer. Og så tusind tak, fordi du så med. Vi ses igen næste fredag her på kanalen. Ha' det rigtig godt. Hej hej.